Goddag og velkommen til mit køkken. Jeg hedder David. Jeg er rigtig god til at lave mad. I aften skal jeg lave karne torsk, og jeg skal vise jer, hvordan man gør det. Jeg har forberedt nogle ting på forhånd, og andre ting vil jeg lave, mens I kigger på. Blandt andet har jeg skrællet mine kartofler. Jeg har fanget nogle fisk. Torsk. Jeg har købt nogle tomater i Bilka. De var på tilbud i den her uge. Rigtig gode. Det her er blommetomater. Jeg har krydderier, der står klar. Salt, peber, karry, paprika. Og så har jeg sådan en lille smule rapsolie. Og det er hvad der skal til. Man kan vælge at skære kartofler i skiver med en kniv. Jeg vælger at bruge en foodprocessor. Sådan en har vi herovre. Kan vi se? Nu skal jeg nok køre langsomt, så ikke larmer for jer, så I ikke behøver, hvad jeg siger. Jeg har indstillet skiven på 2,5 mm. Den her skive kan I se hernede under. Skal I komme lidt tættere på? 2,5 mm. Det er rigeligt. Så bliver skiveren tilpas dækt og en lille smule sprød. Nej. Nu skal I bare se. Så starter vi maskineriet med de kartofler, som jeg har skrællet i forvejen. Og det er meget vigtigt, når man skræller kartofler, at når de er skrællet, så kommer de i meget koldt vand. Hvis ikke man gør det, så bliver de brune. Sådan er det. Så derfor har jeg ventet til sidste øjeblik med at skære dem i skiver. Det skal de nemlig først, når de skal anrettes i fadet, klar til at komme i ovnen. Vi starter maskineren. Det kan man se nogle meget fine skiver. Sådan. Det var det. Man skal passe lidt på skær. Sådan et skær. Nu skal jeg lige komme lidt tættere på. Meget skarp. Pas på. Når man er færdig med at bruge den, skru den ned i 0 igen, så man ikke kan skære fingrene. Det kan I godt se. Så vidt, så godt. Så har vi vores kartoffelskiver. Dem vælger jeg at bare kaste ned i fadet. Det gør jeg, fordi jeg vil meget gerne have, at de lige får en lille bit chat olie. På den måde. Jeg vil gerne have, at de lige bliver blandet. Det kan man godt gøre med fingrene. Så når olie det spreder sig, samtidig så smører man jo fadet. Og det er ret praktisk, fordi ellers så hænger det helt fast. Så tilfører vi en lille smule salt på kartoflerne. En lille smule peber. Sådan, lidt mere salt. Sådan. Så tror jeg, vi er ved at være der. Og så sætter vi dem op her. Det der hedder teglagt i den ene side af fadet. Det er lidt noget græsværk, men det går endda. Så lige se, om ikke det gør. Det er lidt ligesom Lego-klodser, det her. Det er noget færdigt, men det er bare gå i gang. Sådan. Se, når vi er færdige her, så bliver det helt pænt. Således. Ja. Og nu er fadet så smurt over det hele. Så tager vi vores fisk.
fileterne kan godt være en smule for tykke, så skærer vi dem lige i lidt mindre stykker, lidt tyndere, ikke nødvendigvis mindre. Det gør vi, fordi at det virker bedst, hvis krydderierne også kommer lidt ind imellem fileterne. Nu skal I bare se, hvad jeg mener om et øjeblik. Nu skal jeg lige til her. I ser lige nu. Det gør de. Og det her, det er mest fraskær, jeg har lavet. Jeg har taget nogle uregulære stykker af torsken. De gode hele fileter, som skal bruges som hele fileter, dem har jeg så glemt til noget andet. Jeg ved ikke hvad, men det finder jeg nok ud af. Så tager vi så lige og lægger et godt lag fisk her midt på fadet. Jeg ved ikke, om I kan se det. Vi har kartoflerne herover, så får vi fisken herover. Sådan, der var sådan et ligesom et pænt lag. Så sætter vi lige en lille smule salt på der. Og så tilfører vi lidt karry. Så lige det bliver lidt gul, den her, ikke også? Så det er godt. Og så igen. Lidt fisk. Så. Mere fisk. Også være plads til en tomater. Fæng det ud af det. Og så tror jeg lige, vi giver den lidt mere salt. Og giver den også lidt peber. Bare sådan for en sikkerheds skyld, ikke? Den giver vi lidt karry. Så. Og så lige de sidste par strimler. Så det bliver sådan et jævnt lag. Sådan. Sådan. Så godt det her. Det gør det. Det er rigtig godt. Sådan. Det var det. Jeg ved ikke, om jeg altså ikke få for mig af, det synes jeg ikke. Sådan. Ja, og så var det jo tomater. Tomater, dem skærer man i ganske tynde skiver, og lige sådan man lægger dem teglelagt herovre i den modsatte side af kartoflerne. Så vi har kartofler, fisk og tomater. Jeg synes lidt, jeg har forberedt noget på forhånd. Jeg har nemlig skåret cirka 8 tomater i skiver. Jeg ved ikke, om I kan se dem der. Ja, de er fine. Det er en blanding. Det var sådan lidt, hvad jeg havde i køleskabet, så pludselig det blommetomater fra et Bilka, kan jeg huske. Dem sætter vi herovre. Sådan at de bliver teglagt på samme måde som kartoflerne. Sådan mere eller mindre i hvert fald. Der er plads til 2 rækker, og de er rigtig gode, når de er stegt i ovnen, de her tomater. Sådan. Og igen, salt og peber, specielt på tomater, skal have peber. Det er i hvert fald, hvad jeg synes. Så vi sætter lidt på. Rigeligt sådan. Og godt med peber. Og lidt karry, selvfølgelig. Det er jo ikke
ingenting, der hedder karrysauce, lidt karry på tomaterne også, og så sætter vi lidt karry på kartoflerne også, sådan. Og til sidst, næstsidst, paprika. Lige en lille smule for at give noget spændende farve. Og for lige at fuldende den her, så skal der smørklatter på. Rigtig smør. Sådan. Kartoflerne bliver rigtig gode. En lille smule på fiskene. Lidt på tomaterne også. Sådan. Det var så det. Nu håber I fulgte med. Jeg kører kameraet lidt tættere på. Jeg er alene i køkkenet, så jeg må gå om bagved nu. Så må vi lege kameraoperatør. Sådan ser det ud, inden det kommer i ovnen. Det ser rimelig lækkert ud, synes jeg, du har, eller vi har kartoflerne til venstre, fiskene i midten, tomater til højre. Der er kun kartofler, fisk, tomater, salt, peber, karry, paprika og smør i fadet. Mere er der ikke, og mere skal der ikke til. Jeg kan lige så godt vise jer, hvad ellers jeg har gang i her i køkkenet. I dag, lørdag eftermiddag, der var en Bilka i morges, og der købte jeg en forend af en gris. Jeg ved ikke, om I kan se, det simmer, og det koger, og det syder. Det er min julesylte, der er ved at blive lavet. Det har kogt i 3 timer. Det skal lige koge 2-3 timer mere, sådan ganske sagte. Jeg fortsætter sikkert i morgen med at lave selve sylten, fordi suppen her, den er fantastisk. Måske næste år jeg laver en video på julesylte, hvem ved? Nu er det så tid til at sætte det i ovnen. Ovnen, den skal stå på 225 grader forvarme. Når fadet kommer ind, så skal den have cirka 40-45 minutter. Og så er den klar til servering. Der er ingen tilbehør, der er ikke andet. Måske en god glas hvidvin, vi går godt med det her. Hej igen. Så er vi klar til at sætte retten i ovnen. Den er forvarmet til 225 grader. Middagssterille, tror jeg det passer. Husk nu, 40-45 minutter, så er den klar. Jeg vender tilbage, når retten den er færdig. Husk kryddelapper. Den er varm. Kommer lige op til. Det er ikke så rimelig. Mine damer og herrer, karrytorsk. Det var nemt. Ikke også?
Jeg vil gerne sige tak for i dag. Det har været en fornøjelse at indspille en film. Ganske vist er det lidt ekstra arbejde, når man også skal lave en film med til kamera og ting og sager. Det skal ikke tænke på. Det vigtigste er, at vores kantine på mit arbejde nu ved, hvordan man laver karry torsk. Og så nemt